Patrick Mortensen, så blev den positive stime brudt her i Horsens. Hvorfor er det, vi ikke kommer afsted med mere herfra i dag? Ja, men det er fordi, vi ikke er gode nok i dag. Vi laver nogle små fejl, som bliver straffet hårdt i dag. Og jeg synes egentlig, at vi har det hele i vores hænder og har en fin føring og får en velfortjent skideball i pausen, og så vi vågner lidt op. Men det var åbenbart ikke nok. Det er noget værre pis. Det er en kamp, jeg ikke føler, vi overhovedet skulle have tabt. Overlader vi unødigt initiativet til Horsens i anden halvleg, synes du? Nej, det synes jeg ikke. Altså, jeg synes bare, at vi mangler lidt momentum op på deres banehalvdel i form af noget possession og noget spil. Og bibevare bolden derop, så vi får dem lidt ud at løbe. Og det er vi ikke gode nok til i øjeblikket. Det er nogle ting, vi arbejder på. Så der er noget udviklingspotentiale i det. Vi er mere med at analysere, det er lidt tungt lige nu, må jeg sige. Føler I også lidt uheldige straffespark mod os, men også nogle kæmpe chancer til os? Du har blandt andet en til sidst, hvor den lige så godt kunne have gået ind. Ja, men lige nu er jeg bare skuffet over, at vi ikke får point med. Men det er klart, når vi tæller chancer op, så har vi måske et lille overtal. Uden at jeg synes, vi spiller nogen fremragende kamp. Men vi skaber det, vi skal. Og Møllegaards chance er virkelig godt taget. Jeg har en, som bliver reddet på stregen. Så vi har jo mulighederne, men det er klart, at det bliver lidt sent i kampen, at vi stepper op, og det skal vi gøre bedre næste gang. Og så må vi slå tilbage torsdag i pokalen? Ja, der er ikke andet for. Nu må vi hjem, og så tilbage på træningsbanen i morgen, og så må vi annoncere det, og så må vi lære det. Det er frem for alt det vigtigste, at vi udvikler os og lærer hver dag. Vi er et ungt hold, så vi skal hjem og kigge på kampen, og så må vi se fremad.